Hej, jeg hedder Marius, og jeg har valgt Højer Efterskole, fordi at det er en lille efterskole, og derfor har du et godt sammenhold, et godt fællesskab. Jeg har valgt Højer Efterskole, fordi jeg er rigtig interesseret i kampsport og synes, det er mega fedt, at kampsport er en del af skoledagen, og jeg kan gøre det sammen med mine venner. Noget, jeg glæder mig rigtig meget til med efterskolen, det er selvfølgelig de fede rejser, vi skal på. Blandt andet, vi skal på skitur, og vi skal til Polen på udveksling. Og så i år, så skal vi til Japan, som jeg glæder mig virkelig meget til, og det gør de andre også. På Højer Efterskole tror vi på, at ærlighed, ordentlighed og gensidig respekt får eleverne til at lykkes. Vi tør stille krav, og vi tror på, at det gør eleven mere robust. Jeg har valgt Højer Efterskole, fordi det var en mindre efterskole, og fordi de har en rigtig fed gastronomilinje med en rigtig fed gastronomilærer. Noget af det fede ved efterskole, det er den tid, du tilbringer sammen med dine venner efter undervisningen. Du kan for eksempel gå i Brugsen, eller gå bare en tur, gå op og træne eller se en film. Jeg oplever, fordi vi er en lille efterskole, så er der både respekt mellem elever og lærere og de andre elever. Her på Højer, der behøver du ikke at skjule, hvem du er. Du behøver ikke tage en facade på. Der er plads til, at du kan være den, du er. Vi er alle sammen meget forskellige, men der er stadig plads til, at vi har et fællesskab på tværs af overgangen af linjefagene. Vores mål for den enkelte elev er, at de udvikler sig både fagligt og personligt gennem hele skoleåret. Den udvikling og dannelse, eleverne gennemgår i løbet af et skoleår, er med til at give dem en robusthed, som de kan bruge videre i livet.